Hej folkens, velkommen til min side. Så var der endelig gevinst. Hvis folk fulgte mit V86 forslag i går, så vil jeg have ramt de her heste, som er her, og hvis I spillede 2,5 gange, så vil I have vundet 11.340. Hvis I bare spillede normalt, så vil I have vundet små 5.000 kroner, som I kan se her. I første afdeling, der havde jeg jo sagt, at 3'eren og 5'eren var favoritter. Og 3'eren vandt. I anden afdeling, der havde jeg 1'eren på, og så 10'eren. 1'eren foreslog jeg, at man kunne blanke, og 1'eren var så også den, der vandt. I tredje afdeling, der foreslog jeg, at man skulle blanke 4'eren. Den fik så lidt hjælp af, at modbuddet til sejren, 12'eren, udgik lige før start, men vandt, det gjorde den jo. Fjerde afdeling, det var et af mine svære. En af dem, jeg forudsagde skulle være lidt svære. Og det var sådan set også der, at den første lille overraskelse kom, 11'eren, men 11'eren havde jeg dog med. Så kom 11'eren igen i 5. afdeling, Covington Oaks, som jeg var 100% sikker på at skulle vinde. Og den vandt også let. Så kom 6. afdeling også, en afdeling, som jeg forudså skulle blive rigtig svær at løse, og det var den sådan set også. Det var der dagens største overraskelse kom i 5'eren, men der havde jeg også sagt, at de skulle gardere tæt, og 5'eren var en af dem heste, jeg havde skrevet på, så det håber jeg, I fik gjort. 6'eren vandt favoritten i 7. afdeling, der havde jeg 3 heste på, 2, 3, 6 mener jeg det var. Og så var jeg så blank på 5'eren i sidste, Quality Control. Jeg håber, at I fik spillet de heste, som jeg havde skrevet på min blog. Og jeg håber, at I fik spillet det 2,5 gange. Og fået de 11.000, men hvis I bare spiller normalt til og har fået de 5.000, så er det jo også fint nok. Så har jeg regnet lidt på det, da jeg kom hjem, og mit forslag, det vil være løbet op i 162 kroner. Så det er jo en okay forrentning af pengene, må man sige. Men hvis ikke I fik spillet, så er der en chance igen på lørdag, hvor jeg jo selvfølgelig har forslagene klar til lørdagens mange millioner. Så vi ses på min blog, som I kan finde et link til under den her video her. Hej!